Vi må alle huske, at det er sømanden på havet, vi kan takke for, at England er ved at blive et imperium. Jeg skal ud og lugte saltvand igen. Og det er endda et af de rigeste på kloden. Vi bliver alle sammen rige. Thank God. Se, det er gamle Finns skattekort. Ud og mærke reglingens kysten med vandet. Vi tager alle sammen på skattejagt. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal takke dem her godsejer. Asjo! Han er en prægtig mand, denne John Silver. Se der, knægt. Det er skeletøen. Han er sørøver! Derinde venter skatten. Vi var alle sammen rige. Og så sagde Silver, han ville slå os alle sammen ihjel. Så snart vi havde fundet skatten til ham. Jeg er ruineret. Jeg kender måske en, der kan finde skatten til os. Farvel, Gus. Det var et forfærdeligt togt lige fra starten af, her godsejer.